Jeg hedder Tommy Mortensen. Jeg har 6. dan i judo, og mine bedste resultater internationalt for senior, det er 2 bronzemedaljer ved World Cup i Polen. Jeg har dyrket judo siden 1977 og er nu træner og startede som professionel træner i 1996. Og glæder mig nu til at starte hernede på Bosai og skabe noget fantastisk budo-liv og meget andet også.